han stå. Det er måske det største menneske, jeg nogensinde har set i mit liv. I ser jo vidunderlige ud. Det er der ingen tvivl om. Gør du også. Men det var ikke noget for mig. Jeg kan ikke sende jer videre som dansetrup i forhold til det niveau, der ellers er lagt. Men tak for i dag. Hvis du har lyst til at se mere guld fra Danmark har talent, kan du selvfølgelig bare finde os på YouTube, Facebook eller Instagram. Ha' en rigtig god dag.